Så, jeg spiller noget gun game. Det er ikke med Gustav den her gang. Det er med en eller anden random person. Fordi, ja. Hvorfor ikke? Det er en 1v1 gun game. I 1v1 med mate. 1v1 med mate. Og det er mig, der har lavet klasserne, så... Eller klasser og klasser, ikke? Men... You know what I mean? If you know what I mean. Jeg ved ikke, hvorfor jeg må op som clan tech. Eller... Altså... Jesus Christ, jeg glemte den der... Eller jeg fik ikke engang lavet ordentligt. Skal vi se, om jeg kan køre en... 18-0 mod ham her. Indtil videre går det. Come on, come on, come on, girl. Damn. The Breaking Soldier, brown. Oh, damn. I have, okay, I have. Vi går efter en 18-0, den her gang. Come on, come on, girl, come on, girl. Sit down, motherfucker. Baby, like. Yeah. Girl. Damn, jeg er bare on fire i dag. Og damn, den bliver svært den der. Hvis ikke han dummer sig. Hopper han ned? Nej, det gjorde han sgu. Nej. Han droppede mig, men... Vent, han er stadig på... Første våben, så... Så i... Realiteten... Har han stadig kun... Altså... I realiteten er han stadig på 0. Og det er også... Altså... There we go. Ah, damn, den havde han til. Jeg troede, han ville have forventet, at jeg ville være... Nede på jorden. Okay, fuck it. Vi fik ikke en 18-0. Men... Lad os... Han har sniper nu, så lad os køre ham hårdt. Ej, jeg kræfter mig også sniper. Nå, men... Jeg tager ham alligevel. Går vi hen. Ah, damn. Det var skåret, det der. Han går den vej. Gud, men jeg kan... Burde jeg... Ja, ja, vi gør det sådan her. Sådan der. Kommer... Ja, han kommer den vej. Yep. Åh, dammit, jeg... Åh, han er selvfølgelig morpig, altså. Jesus Christ. But I'm not gonna say it, cause they don't freaking get... Åh, man. Jeg hader G18. Hvorfor sætter jeg G18 på? There we go. Den er bare fucking vildt farvet. Jeg skal bare tabe den i stedet for. Let's dip. Oh no. No, sir. Nah. Girl. Ah, Kelly. Ah, ja, sådan. Okay, den er. Hvis jeg har tid. Jeg tror godt, jeg har tid. Han er altså. The big salty around. Oh damn. Hvis jeg når det, så laver jeg en, hvor jeg bare putter sniper. Den er. Jeg tror jeg får røv nu, for jeg er ikke vildt god med USB. Nå, ja. Kan jeg vide, om Bente er kommet hjem nu?
Oh, damn, son. Jeg tror, den her, den er færdig lige med. Ej, det var ikke godt, det der. I det mindste, der... Han ramte mig sådan. Ja, de creasede ikke lige mig selv der. Ej, hvad fuck var det, jeg lavede der? Jeg vil lige... Kan jeg ikke lige lave den? Ah. I'll try to make it spin. Seriøst? Åh, den kunne godt lide at drage på den der. Sådan der. A blast for the master. Nej. Skal ikke gøre noget. Puh. Damn, hvor var han egentlig? Han må have været her eller her eller andet. Sådan lige omkring. Og hvis han lige ved, så laver vi... Vi laver nu hurtigt en med... No, you can knock over you. Blablabla. Okay, snart. Here we go. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og danser her helt awkward. Det var noget for sig, det der. Men i hvert fald. Full launch sniper. Whoever. Okay, kom. Den der connection der. Altså. Den her kommer nok til at varme. Jeg kan se, den er den 7-0 eller sådan noget. 7-25 eller sådan noget. Kan jeg ikke lide. Hvor skal det? Oh, shit. There we go. Oh, man. Oh, we can knock her. Så hvis jeg så den der South Park film Long and Bigger eller jeg kan ikke huske den her. Men jeg så den og den der La Resistance sang. Den har bare printet sig ind i min hjerne. Ah, damn it. The big and salty and brown. Også den der, den er så ikke fra den der film. Oh, damn. Men den der, salty chocolate balls. Den hørte jeg i skolen, der. Damn, den gjorde den der. 4-2, det er jo. Åh ja, selvfølgelig, sådan kan man også gøre. Altså, vi står der selv, altså. Where you were, big fish? Where you wear it, dick butt. Oh, damn. Headshot. Boom. Headshot. Come on, skip. Ah. You dirty motherfucker. There we go. Det må jeg sige, det var fuck det, interessant måde at have cap på. Jesus! Åh, jeg er vant til, fordi når jeg spiller med Emil og Gustav, når jeg spiller gun game med dem, ikke? De bliver pisse sure, hvis man knifer. Så jeg er vant til sådan, at holde mig fra at knife, man altså.
Når man ikke spiller med dem, så må man jo godt knife. Og det er jeg altså bare ikke vant til. Ah, damn. Oh, damn. Skal vi se. Fuck it, hvis min controller giver ud, så... Så må det være det. Kan ikke lige se... nej! Hvor var han? Nej! Jeg misforstod, hvor han var på kortet. Det var skidt, det. Get wrecked. Okay. Åh, hvis jeg har skudt det, ikke? Suck on my shot. Let's all the balls. Giv dem der copyright på den side. Det er der sgu nok. Jeg går efter et headshot. Fuck it. Sådan. Damn. Okay, okay, kan vi holde ham med det der? Hvorfor... han er der nu. Nå. Jeg håber ikke, man kan høre det på min mikrofon. Det er rimelig højt, så. Jeg er glad for en lille løn i den der. Come on, girl. Come on, girl. Jeg kunne også bare spamme den, ikke? Men altså... Oh damn, jeg havde lyst til at quickscope med den. Bare sådan... Pop the scope. Ej, jeg tænker... Ej... Fuck! My raven! Jo, Bjørn, kan man ikke... Ej... Exaltium, brave. You wanna one me, mate? Damn, jeg skimt gammel. Okay. Legendary. Legend fucking dairy. Oh, you die. Lost stuns, carry on. Okay. Vi går efter eller andet. Jeg kan ikke finde noget af trickshots. Jeg lavede et heldigt for... Ej, jeg vil ikke skyde noget. Men vi laver et eller andet sådan... Et eller andet 360 shit. Fordi vi kan. Jesus Christ. Det er også bare ondt, at jeg har fordelen ved at være hosting. Jeg kan lige de bare råbe altså noget. Damn. Jeg ved ikke, det var ikke specielt godt på nogen måde, men... altså, vi kunne egentlig godt spille en til. Jeg har lyst til at spille en til. Hvor jeg laver sidste våbnet til et skjold. Medmindre han går ud...
Now hold on. Hold on to your booties. Hold on to your booties. Sidste våben skal være Deagle. Fordi jeg hedder våbnet. Og så tager vi et spil med ham her, så tror jeg, den er omkring en sluttid, hvor vi skal være med. Ja.